blive reservelæge på Bornholms Hospital. Et udfordrende job, hvor du udvider dine kompetencer inden for alle grene af det medicinske område. Her er du i første række ved hjertestop og med ved akutte overførsler til Rigshospitalet. Og så er du spydspidsen for hospitalet, når ca. 7.500 medicinske patienter kommer igennem akutmodtagelsen hvert år. Du er altså en vigtig del af Bornholms Hospital. Du skal vælge at blive reservelæge på Bornholm, hvis du vil have en bred viden inden for det medicinske område. Her vil du få ansvar, og du vil blive i stand til at træffe vigtige beslutninger for dine patienter. Og det vil give dig et godt fundament videre i din uddannelse. Kom til Bornholm, det vil du ikke fortryde. I denne film vil vi fortælle om det, vi forventer af dig under dit ophold på hospitalet. Og vi følger en reservelæge i det daglige arbejde. I hverdagen er reservelægerne en vigtig del af Bornholms ansigt udadtil. Det er dem, patienterne møder, når de er kritisk syge eller skal indlægges på hospitalet. Der er et ord, der går igen for de yngre læger, som både er det bedste og det værste. Ansvaret er en rigtig dejlig ting og interessant ting og sjov ting at få, men det er også en skræmmende ting. Og det er også noget af det, man synes er ubehageligt i starten, at man synes godt nok, der er meget, man står og har ansvaret for. Så må du gerne se til, når du kan se min hånd og når den bevæger sig. Lige nu kører Josefine Haslund på sin allersidste vagt på Bornholms Hospital. Og patienterne tilses med en meget større sikkerhed, end da hun startede i vikariat for 6 måneder siden som helt ny læge. Det var virkelig sådan den virkelige verden, der ramte, og man fik et kæmpe volumen med patienter, ikke nok med det også var patienter, der fejler rigtig meget, men der er også rigtig mange af dem. Så det var en stor udfordring, og det var et stort ansvar, man lige pludselig skulle forholde sig til. I nat har du haft hovedpine, som sidder front, som ny venstre side i. Men man ved godt, det er sådan at starte på Bornholms Hospitals medicinske afdeling. De sidste par gange her har vi gjort rigtig meget ud af at lave det, der hedder superviserede stuegange og superviserede vagter. Så vi håber rigtig meget på, at de her hold, vi har nu, rigtig meget oplever, at vi prøver at føre dem forsigtigt ind i det. Man har også lavet en såkaldt bootcamp i starten af introduktionen, hvor man øver kompetencer med IV, A-punktur samt teamtræning ved hjertestop, da de yngre læger vil være teamleder ved hjertestop i akutmodtagelsen. De nye reservelæger sendes også på ALS-kursus tidligt i deres forløb, men alligevel er det overvældende at komme fra medicinstudierne direkte ud som spydspids i akutmodtagelsen. Jamen, den første måned er så meget kaos, hvor du netop bliver bevidst om, hvor mange ting du egentlig ikke kan. Altså, du har jo ikke lært at prioritere ned en akutmodtagelse. Du møder nogle sygeplejersker, som er vanvittigt dygtige og som kan de her ting, og du føler en insufficiensfølelse. Og jeg kan sagtens forstå det. Man kommer ud for mange ting. Kommer ud for patienter, der dør lige pludselig og sådan nogle ting. Det er klart, at man lige pludselig får det meget ind, sådan smækket op i hovedet, at det er det, ens liv måske skal gå med. Og kan man det? Får jeg taget de rigtige beslutninger? Og det gør, at det, de har læst i bøgerne, det bliver levende for dem. Det bliver også mere kompliceret, men det er der, hvor vi har speciallægerne til at hjælpe med at få det overordnede overblik over situationen. Så har vi indlagt en Ella Jensen. Det er en kvinde fra 42. Klokken er 17, og Josefine har nattevagt og skal have overlevet, hvad der er sket i løbet af dagen. Til stede er hospitalets medicinske forvagt og bagvagten, som er den læge, hun skal konsultere i løbet af vagten, hvis der er ting, hun ikke selv kan klare. Det, som Bornholms Hospital virkelig kan tilbyde, når man er ny ung læge, det er, at det er et lille bitte hospital. Vi får patienterne fuldstændig uselekteret og bredt. Det ene øjeblik kan der komme en neurologisk patient ind, det andet øjeblik en hjertepatient, og det andet tredje øjeblik en sepsis, og det er rigtig spændende. Altså, det er sjovt, og det giver en god ballast. Hej, Josefine. Josefine Haslund har netop nu fået en patient ind, som har haft brystsmerter. Der har været forandringer på EKG'et, men de er ikke kommet med ind på telemedicinen fra ambulancen. Det spænder i brystet. Ja. Og nye EKG'er viser intet alarmerende. Men det skal vise sig ikke at holde stik. Men det vender vi tilbage til. Det, jeg har fået fremadrettet her fra Bornholms Hospital, der er jo en masse fagligt, man har fået med, selvfølgelig, og det lærer man jo på et halvt år, men der er også en masse personligt, man lærer, hvordan man også selv takler de akutte situationer. Det er jo givet nogle idéer om, hvor man skal ende fremover,
om man er god til det akutte, om man trives med det, men også for eksempel, om man er god og glad for at arbejde i teams, om man trives på en stor medicinsk afdeling, så der er jo både det faglige, man har lært, og som jeg vil tage med, alt det med, hvad gør man, når patienterne er dødssyge lige nu, for at stabilisere dem, så man kan sende dem længere op i huset. Men også bare sådan, hvad vil jeg egentlig selv? Hvor trives jeg bedst? Og det er sådan et skridt på vejen. Da nu har jeg prøvet det brede medicinske, og det akutte også. Ikke? For de unge reservelæger er det til tider svært at finde ud af, hvad patienterne fejler, da de kan fejle mange ting samtidig. Derfor er det vigtigt for dem at kunne konsultere patienterne med hospitalets bagvagter. Men de er ikke altid på hospitalet. De er jo alene om natten. Bagvagten går som regel hjem der ved 9, 10, 11 tiden, hvis det er muligt i hvert fald. Og så er de jo alene inde på hospitalet. Men der har vi den aftale, at er de i tvivl og har brug for hjælp, så ringer de. Og så er vores bagvagter jo trænet i at hjælpe de yngre læger. Vi har jo den her situation hver halve år hele tiden. Så vores bagvagter ved godt, at man skal hjælpe til. Og det er da også et tæt samarbejde, man har hele vejen rundt på Bornholms Hospital. Her er man mere end en i flokken. Men det bedste er jo også kollegaerne. Altså, der er et sindssygt godt team, dygtige folk, og det er en glæde at arbejde sammen med. Ledende overlæge Ditte Nielsen på medicinsk afdeling ser, at de unge reservelæger, som har været her, får en kæmpe stor ballast med herfra, når de rejser videre for at uddanne sig. Noget, hun får bekræftet, når hun taler med kolleger. Altså nogle gange så møder jeg jo nogle gange de overlæger, der er på de afdelinger. Og spørger, hvordan går det lige med den ene, og hvordan går det lige med den anden? Jeg har altid fået at vide, de klarer sig jo rigtig godt. De er jo enormt dygtige. De er erfarne. De kan klare mange ting selvstændigt. Og det jeg tror, de får med herfra, som de måske ikke tænker over, at de får med. De opdager det jo egentlig først, når de kommer ind i det nye job. Så mærker de rigtig, hvor meget de har fået med. Nå Max, nu tog vi et nyt EKG. Ja. Og nu er der de forandringer igen, som vi snakkede om. Ja. Så der er altså risiko for, at du har en blodprop i dit hjerte. Og Rigshospitalet vil rigtig gerne have, at du kommer over. Nu får den lokale bagvagt og Josefine Haslund travlt, da der skal bestilles helikopter og findes en forvagt, der kan tage med til Rigshospitalet. Det ender med, at Josefine selv følger patienten til dørs, hvilket er spændende og meget lærerigt. Og så fik jeg lov jo faktisk til at få patienten hele vejen til Rigshospitalet, og hvis jeg havde haft tid, nu skulle jeg hjem med en flyver direkte efter, fordi jeg skulle tilbage i vagt, men så kan man faktisk få lov at blive stående derovre, og så se KRG'en, der har jeg fået lov til. Og det er også rigtig interessant, og det er rart at få fulgt patienterne over og få sagt ordentligt hej hej og god bedring til dem, og man kan se, at de er gode hænder, og det er enormt tilfredsstillende også fagligt. Jeg husker, at da jeg blev færdig som læge, så tænkte jeg, at det kommer til at vare længe, inden jeg vil sige til nogen, at jeg er læge. Fordi at det tror jeg ikke rigtigt, at jeg vil gå og flage med, eller sådan. Jeg er lidt for usikker på det. Men nu synes jeg faktisk godt, at jeg kan se folk i øjnene og sige, at jeg er læge, og jeg har arbejdet på Bornholms sygehus, og jeg har stået med de der akutte. Det har givet en enorm faglig ballast altså, at arbejde her, fordi man ved faktisk, at man kan klare rigtig mange situationer. Og det er rigtig, rigtig rart at have blevet kastet ud i tingene og fundet ud af, at man faktisk godt kan klare det. Så jeg synes, faglig ballast går jeg herfra med 100%. Det kan jeg. Det der er selvfølgelig, de kan jo ikke bruge 3 timer på at tage en journal. Lige pludselig er der bare 6 akutte patienter i akutmodtagelsen, og det skal jo gå hurtigt, og de dårligste skal ses på først. Så ja, det er hårdt de første måneder. Det er der ingen tvivl om. Vi har prøvet at tage højde for det. Vi har en bagvagt, der ikke går stuegang, som kan gå ned og hjælpe, og også går ned og hjælpe. Men stadigvæk, det er hårdt. Man vil jo gerne selv. Det kan være svært at bede om hjælp nogle gange, men vi gør meget for at prøve at hjælpe dem så godt som muligt.
Nielsen, at man skal bruge opholdet til at finde ud af, hvad det er at være læge. Hvad det egentlig er at være læge. Og det er netop den ledende overlæge på medicinsk afdeling, Ditte Nielsen. Og det er netop det, den ledende overlæge på medicinsk afdeling, Ditte Nielsen, hører fra kollegaer, når en forvagt skal videre sin uddannelse fra medicinsk afdeling på Bornholm.